Der er stadig smagstest på kanalen. State Energy Pineapple. Jeg kan ikke rigtig se det. State Energy Pineapple. Ikke? Og er det sådan noget helsepis, eller hvad er det for noget, ikke? Grøn te, koffein, vitamin. Jeg ved ikke, hvad det er for noget, det her. Aner det virkelig, virkelig ikke. Ja, hvad er det for noget, det her? Energidrik med kulsyre smag ananas. Udviklet design og proces Danmark. Men faktisk ikke til børn. Okay. Hov! Nå, det er sgu da rigtigt. Det er sgu da rigtigt, står hernede. Ikke? Med venlig hilsen Team State, Christian Eriksen og Karoline Wozniacki. Ja, det er sgu da rigtigt. De var der noget med i, hvad hedder det der energidrik engang. Og det er så det her. Ja, ja. Så er der her underskrevet her med... Der er, hvad hedder det, to... se her, der er to, prøv at se her. Der er to underskrifter her. Er det så Eriksen og Wozniackis underskrifter, der er her? Ikke? Rigtig god fornøjelse. Det står hernede, ikke? Jeg ved ikke, om I kan se det hernede. Ja, står hernede. Rigtig god fornøjelse. Men i en Team State, Christian Eriksen og Wozniacki. Okay. Nå, vi prøver det. State Energy Pineapple. Vi kører. Vi støder. Stay Energy Pineapple. Hvad er det for noget? Tag snifferen. Okay. Det er da udmærket. Men altså ananas sodavand er jo rigtig godt jo. Ikke? Ananas breezer er også rigtig godt. Ananas på pizza er mindre godt. Altså, jeg vil ikke sige, at ananas pizza er lort. Jeg ved godt, der er nogen, der siger, at ananas pizza er lort. Jeg vil ikke sige, lort, men jeg foretrækker det ikke. Spise en ananas, den hygge, du ved, det er da også meget godt. Ikke? Ananas, det er da generelt, giga, men det er da ikke noget, man får så tit, vel? Jeg gør i hvert fald ikke. Det, snifferen er god her, så der er forventningen er stor til det her, ikke? Forventningen er stor, men ja, det kan også være, at det smager eller noget dårligt energidrik. Vi kører. Jeg aner ikke, hvad fanden er det her? State Energy Pineapple. Vi kører. Lidt sådan, lidt tynd i det, ikke? Ligesom mig. Forstår? Ja, det er jo mærkeligt det her. Det er ikke dårligt. Det er faktisk sige. Jeg står i den her. Farvestof kan negativ indvirkning på børns aktivitet og koncentrationsevne. Men jeg er jo ikke barn, jeg er en voksen mand. Okay. Ja, ved du hvad, det er faktisk glimrende det her. Det må jeg sige, det gør lige ondt i hjernen, når jeg drikker det, men jeg ved ikke lige, om det er noget med det at gøre. Ja, det glemmer en bæbbe, det er det. Det drikker jeg Booster Ice her for nylig. Og det må aldrig være zero. Det må aldrig være zero, lad nu være med at gøre det. Det at være zero, så har også været lort, det er det jo ikke. Nej, det er det ikke. Nej, det er ikke zero. Zero er lort, men det her er fint. Jeg vil give den, ved du hvad. State Energy Pineapple, vi giver den kraftede, ved du hvad. Den får 6 ud af 10. Den er faktisk... normalt vil den få 5 ud af 10. Men fordi at det er både Christian Eriksen og Wozniacki, så får den 6 ud af 10. State Energy Pineapple, det går anbefales. Det er glimrende. Også meget lækker med noget brus i kæften her. Det er meget flot at lige slå en lille bøv den sidste aften. Det er ikke dårligt. Hvor meget har du drukket halvdelen? Det er faktisk, faktisk fint det her. Det er glimrende her. 6 ud af 10 får den kraftedeme. State Energy Pineapple, 6 ud af 10. 5 ud af 10, meget hygge, men fordi er Eriksen og Wozniacki connecter den hernede. Står hernede. Hallo? Ja, nu kan vi ikke zoome på det. Men 6 ud af 10, State Energy Pineapple, det kan godt anbefales. Det er faktisk ikke verdens bedste, men det er glimrende. 6 ud af 10, Wozniacki. Hey!